Vi har valgt at præsentere pH og hydrolysegrad. En syres hydrolysegrad alfa defineres som den brøkdel af syren, der er omdannet til den korresponderende base. Dette er den generelle formel for en syres reaktion med vand. Der står syre plus vand er et dynamisk ligevægt med syrens korresponderende base plus oxonium. Koncentrationen af basen og oxonium er lig med hinanden, da de reagerer i forholdet 1:1. Derfor kan vi sige, at hydrolysegraden er lig med koncentrationen af oxonium divideret med den formelle koncentration af syren, hvilket er det samme som 10 opløftet i minus pH divideret med den formelle koncentration af syren. Vi kommer tilbage til det senere. Hvis al syren er hydrolyseret til den korresponderende base, er hydrolysegraden lig med 1. Hvis intet af syren er hydrolyseret, er hydrolysegraden lig med 0. Grafen her viser, hvordan en stærk og en svag syre bliver fortyndet. Efterhånden som de fortyndes, bliver hydrolysegraden ens. For eksempel, jo mere man fortynder en eddikesyre, jo mere af eddikesyren vil blive omdannet. Altså vil den begynde at reagere som en stærk syre, som for eksempel saltsyre. Vi har beregnet følgende eksempel med en 0,1 molær eddikesyre. Vi bruger denne formel for at udregne pH for en svag syre. pH er lig med en halv parentes start pKs minus logaritmen til den formelle koncentration af syren parentes slut. pKs er altid den samme for en given syre. I dette tilfælde er pKs for eddikesyre 4,76, og vi indsætter vores formelle koncentration for syren, som er 0,1 molær. Dette giver så en pH på 2,88. For at finde oxoniumkoncentrationen bruger vi denne formel. Koncentrationen af oxonium lig med 10 opløftet i minus pH. Altså 10 opløftet i minus 2,88, hvilket giver 0,001318. Nu bruger vi formlen, som vi introducerede i starten for hydrolysegraden. Vi dividerer altså oxoniumkoncentrationen med den formelle koncentration af eddikesyren, altså de 0,1 molær. Dette giver 0,01318. Og hvis man ganger dette med 100, kan vi se, at 1,3% af eddikesyren er omdannet til den korresponderende base. Så har vi lavet denne samme udregninger for en 0,01 molær eddikesyre, for at vise, at jo mere fortyndet en syre er, jo højere hydrolysegrad vil den have. Som I kan se, er hydrolysegraden for 0,01 molær eddikesyre højere. Her har 4,2% af eddikesyren reageret.